Velkommen til skønne Sverige i fantastiske Winter Wonderland. Så nu har vi flaghejsning. Så skal vi på 3 dages grisejagt. Lad os se, hvordan det går. Det bliver lidt spændende med den her nyfaldende sne. Se om de tør komme frem i det hele taget. Grisene de er her. Vi har lige snakket med Kalen på gården. Han siger, at der er mørkegris. Så kig med, se hvad der sker. Moin, moin. Moin. Jamen, så er vi lige ude og kigger lidt fogepladser. Det er godt nok flot. Det er helt vildt. Ja. Altså, det er, hvis solen lige kommer forbi, så er det rigtig flot. Men det er lidt aktivitet. Vi har lige nogle flere fogepladser, vi skal ud og kigge over, så følg med. Nå, hvad siger vi her? Hold da op, det har man gang i her. Ja. Og det er jo frisk alt det her, ikke? For det er jo fra i nat, hvis sneen er kommet, ikke? Så der har virkelig været god aktivitet her. Utrolig mand, der har vendt godt rundt. Så er vi inde og se musserøen. Og lad os så se, hvordan det er. Jeg vil lige fjerne den der... Ja. Øj. Men hold da op. Hvad? Lænestol og alt muligt. Vi skal lige have lidt træer væk, kan jeg se. Så. Men her ikke også, ikke, Kjeld? Der har jo været vildsvintæppe til at starte med. Nu er der kommet en ny bund i, men ellers har det bare været sad man oven på et vildsvintæppe. Her kan jeg også skyde en gris fra jer. Nå, så er vi sgu kommet til tyskerne. Ikke? Og det ser jo også godt ud, jo. Så det tegner satme godt, det må man sige. Jamen, nu er vi lige gået en tur med Claus og Maren. Du kan se, det er en masse af naturlig føde, de her små her. Og når de kommer ned, så tager vi de i kerner. Og så ligger kernen her. Og det er dem her, de går og spiser. Ja. Og der er rigtig mange af dem. Ja. Og der er jo meget mere energi i dem, end der er i det maj. Så de roer, vi smider ud. Så de vil jo meget hellere rende og æde alt det lort her. Så ja. Se hen ad vej. Ja. Nå, hvad Per? Hvad? Nu er der vist klar. Skydning, så det basker. Det må man da vist nok sige. Døb. Ja, du er 100% klar, der. Ja, vi er klar til i aften. Hvad siger du til det? Okay, så lad os gå ned og kigge. Ja, så er vi sgu udfordret her. Det er Kjeld. Ja, men min gode kammerat, jagtkammerat, han har lige kørt fast jo, nede i grusgraven. Så nu venter vi, hvor landmand han kommer og trækker os op. Ja, så vi må sådan er vildsvin i år da. Ja, vi må have snekæder med til næste tur, du. Ja. Så skal vi endelig afsted på jagt her. Det er jo sindssygt flot, og det sneer, det er bare sneet. Ja, rigtig meget, stort set hele dagen. Så vi må se, om der kommer nogle gris. Nå, Søren har skudt til 2 gris, så nu skal vi ud og se, om vi kan finde dem. Så det bliver spændende. Ja, det var en af de lidt vanskelige opgaver, ikke Søren, den her? Ja, det er ikke... Den bliver ikke sjov at få op, den her. Er vi ikke enige om den her? Hvad sker der herovre for jer to her gamle? Det er sådan haft sådan dårligt god. Bare fordi vi skal slæve lille gris ud. Hold da op. Ja. Nå. Vi sagde på vægten her. Det er 103. Det var det, jeg sagde. Hvad så? 100 kilo lige. Nej, 100. Jeg sagde 100 lige ud. Det er 103. Nu skal I høre. 102. Nej, det er 103. 102. Og hvad siger vi så på den anden? Hvad var det, vi sagde her? 30. 30? 29. 30. 32. 29. 29? 30. Hvad var det? Jeg havde ikke lige set. Det er også for mig, den der.
Han kan godt ramme ham Kjeld der. Han kan godt skræmme i siden af. Nå, så er vi skal ud og se pladser i det her fantastiske vejr her. Så Det er flot. ja, også lidt hårdt at gå i faktisk. Nå, jamen nu skal vi sgu til at have gang i saunaen. Vi finder ikke nogen gris, så må vi hygge os på en anden måde. Så, men ja, fantastisk udsigt. Og vi skal lige ned og prikke hul på, Ja, isen. på isen, inden vi hopper i. Det blev koldt. Det bliver rigtig finsk bad, det her, ikke? Med nu er det Kjeld. Skal vi lige banke af i stedet? Hvad er du ude henne? Mit ben, jeg kan ikke. Åh, det ondt, det gør. Så er der sgu lige lidt lækker morgenmad her. Velkomponeret af... Og... Ja. Fars monstergris. Nøj, det er godt. Der er hul i den. for helvede, mand. Der er hul i den. Perfekt. Den er også skudt højt. Skulle vi sætte det op? Men det var med vilje, fordi vi skød så. Det gik sådan ned. 10 års fatba. Ja, Er det det, vi siger? Er det det, vi siger? Endelig kom den der gris. Ja. Nej, men som man siger, det var faktisk Dannys skyld. For vi har lavet en aftale om, at han skulle hente mig 20 minutter. Nej, han ville køre det ud fra 12, så han ville være med mig 25 minutter over. Så 20 minutter over, der ville jeg så køre, der ville jeg så pakke sammen. Og jeg pakker sammen og tænder lys og det hele, og står og roer rundt, og de to rådyr, de stikker af og får lukket vinduet. Og når jeg så til at gå ud, så kigger jeg lige på telefonen, så skriver han så, at han lige er kørt. Så det går i hvert fald 20 minutter inden han er der. Jeg tænkte, nej. Så lukker jeg sgu vinduet op igen og gør det helt klar og slukker lys og det. Og så sætter man ned, så tager jeg spot op, så tager jeg lige en tur rundt. Så kommer det et eller andet ud fra højre. Jeg tænkte, hvad er det? Er de to rådyr, der kommer igen? Så var det 3 små gris. Shit, så fik jeg jo rifle det hele. Så er det op og gør klar igen. Og så går de ud over plads. Men de står sådan, ja, jeg skulle faktisk skyde dem alle tre i et skud. Så kommer de ud, og så står de under fodplads. Så kommer jeg så ud, så står hun bare rigtig sådan, og de står både tre og spiser. Så lige pludselig kigger hun op til mig, og så siger hun bare, Huh! Og så de to af dem, de rendte hen til hende, men den tredje, der blev bare stående. Og lige det, de render væk, så tænkte jeg, nu stikker de af, og så skyder jeg. Den går lige ned i skræt. Det var godt. Ja, nu er det ved at være slut på en god weekend. Ja, sgu. Vi har været lidt udfordret på vejret. Det har været rigtig spændende. Vi har siddet fast, og vi har skubbet, og vi har haft teamwork, ikke kun med bilerne, men også med grisen. Okay? Ja, og at jeg har lidt præmier med. Til første præmien, som den, der skød den største gris, som ikke var sol. Den går jo til Søren, og ikke nok med det. Søren, han bliver jo også jagtkönig, ikke, med hele 2 grise. Så
Værsgo, Ekstrahånd har sponsoreret en lille gave. Ja. Ja, men så har vi også en lille trøstepræmie. Og det er jo egentlig ikke bare en trøstepræmie, det er jo egentlig en vandrepokal. Ikke? Den går til Kjeld, ikke? Som rookie, ikke? Ny, ikke? Kommer i vandet, svømmer, sauna, ikke? Skyder gris. Ikke? Jamen, værsgo Kjeld. Tak, tak. Den er til hatten, den er fra Jagt. Tak skal du have, Lasse. Så, ja. Jeg vil bare sige tak for en fantastisk weekend. Og lige modtag. Det har været godt. Ja. Jamen, så er det jo Søren, der bare skal have lov til at smide lotto-kuponer i.